Så er der jo her mit fine atelier, som I godt kender rigtig mange af jer. Og Mickey Maggie står her. Og Fifi. Er det hyggeligt, Fifi? Ja. Og her er mit køkken jo. Med mors fine billede. Og som I nok kan høre, så er der gang inde herude. Det er stalden. Her bor hestene. Men lige i disse dage, der er de jo ude på folden. Og her plejer Arantxa at stå. Men det, jeg synes, der er spændende i dag, det er, at I skal se det her. Det er simpelthen forrygende. Alle de her små fugle, det er svalerne. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det er, men det er jo helt vildt, så mange der er. Jeg har talt nogle af 30. Det er simpelthen, jeg tror næsten, det er rekorden. Og lige nu er de lidt stille, men de kævler løs, og det er så hyggeligt. Og de starter tidlig morgen, og det er så fint, så fint. Og jeg kunne ikke forstå dengang, jeg overtog gården, at der var sådan nogle wire igennem hele atelieret, fordi det havde været et gammelt champignonsgartneri. Men det ved jeg jo så godt nu jo, og det fandt jeg så selvfølgelig ud af allerede første år, som jeg ligesom var her. At det bruger svalerne. Så nu håber vi, der kommer en hel masse tilbage næste år. Der er selvfølgelig mange prutter. Men skidt med det. Det er jo super hyggeligt. Ha' en god dag.